Velkommen til Forum i dag, og med meg i studio så har jeg Torben Søndergaard. Velkommen til deg. Ja, tak for det. Ja, Torben er dansk, og vi skal snakke i sammen på norsk og dansk, så vi får ta det litt forsiktig, litt siktlig. Men hvem er du egentlig? Jamen, jeg er fra Danmark, og jeg elsker Jesus. Jeg har ikke boet i Danmark i 7 år, og nu har Gud kaldt os her til Bergen. Og til Norge. Nu bor du i Bergen. Ja. Hvordan kom du til kristen tro? Jamen, jeg kommer fra en familie, hvor vi ikke havde Bibelen. Vi læste ikke Bibelen, og vi bag ikke sammen. Helt verdslig familie? Ja, døbt og konfirmeret. Døbt og konfirmeret, ja. Og det var det eneste. Det var det. Vi tog ikke i kirke til jul. Vi snakker aldrig om Gud i min familie. Ja. Men så en nat, jeg arbejdede som bager, så var jeg bare træt af livet. Og så en nat, så kiggede jeg ud i luften, så sagde jeg, come on, der må være mere i livet end det her. Der må være mere i livet, end at gå op og gå på arbejde og gå hjem. Og så sagde jeg, Gud, hvis du er der, så kom og tag mig. Okay. Og jeg tænkte, en rumskib vil flyve og beame mig op og flyve væk med mig. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle tro. Så du havde ingen forestillinger egentlig? Nej. Og så ugen efter, så hørte jeg om Jesus igennem en ven, som lige havde mødt Gud. Og jeg troede, at han var skør og hjernevasket. Jeg forstod det ikke. Men ugen efter igen, så tog jeg til møde, og så kom Gud. Jeg gav mit liv til Jesus, og min liv blev frelst. Ja, var det sammen med din ven? Ja, det var sammen med en ven. Og det var første gang nogensinde, jeg havde været i en kirke, der ikke var den Luthers kirke en få gange. Og det var 5. april 95. Ja. 95, ja. Så 18 år, der gav jeg mit liv til Jesus. Så det er faktisk 30 år siden da? Det er det. Ja. Så, og det har været en helt nyt liv. Det var 5. april. Ja. Ved du, at Hans Nielsen Hauge i Norge fik åndsfylden den 5. april? Ja, det var da Helligånden kom ind i mig. Ja. Jeg vidste ikke om Helligånden, jeg vidste ikke noget, og der var en taler, det var Peter Jungren. Ja. Og han talte, og han kaldte nogen op til forbøn for at få Helligånden, og jeg gik op, og jeg vidste ikke noget. Du vidste ikke noget? Nej, jeg anede ikke noget, men så kom Helligånden bare Gud ind i mig. Og så hoppede jeg på en cykel, så cyklede jeg hjem, så kiggede jeg op i luften igen. Og ugen før havde jeg sagt, Gud, hvis du der, kom og tag mig. Ja. Og tænkte på rumskibet. Ja. Nu kiggede jeg op i luften igen, så sagde jeg, hej. Hej. Hej, det var mit første ord. Hej. Det var det første ord til Gud. Jeg ved, du er der nu. Ja. Men hvem er du? Ja. Fordi jeg kendte ham jo. Det var stadigvæk nyt. Men så nu 30 år efter, så kender jeg ham der. Ja. Det har været en rejse. Hvad skal du gøre her i Bergen? Jamen, Gud han har kaldt os her, og vi er her for at gøre disciple. Vi er her for at arbejde med kirkerne. Ja. Jobber med kirkerne og skaber discipler. Ja. Så vi holder masser af møder og træning og discipleskab. Så det er spændende. Så vi vil være her 5 måneder. Ja. Er det bra at være evangelist i Norge? Jamen, det har været rigtig godt. Det har det. Jeg troede ikke, jeg skulle tilbage til Europa. Nej, så du har ikke, det er helt nyt for dig, dette? Ja. Altså, jeg har været i USA i 4-5 år, så har jeg været i Mexico i 1,5 år. Og på en eller anden måde var jeg nok færdig med Europa. Men så kan jeg se, at der sker noget i Europa. Der er en sult efter Jesus, og mennesker er ved at vågne op. Ja. Og så kaldte Gud mig her. Jeg kunne være her 3 uger, og der er sket så meget. Det er helt fantastisk. Du må jeg spørge, hvad er der så sket? Jamen, der sker så meget. Jeg har lige døbt 3 drenge nu her. Lige før her. Du har døbt 3 stykker? Ja, og det var 3 fyre, jeg mødte nede på gågaden i lørdags. Ja. Så det er 4 dage siden. Der var vi ude at gå, og så møder jeg en ung fyr, jeg fortæller ham om Gud. Vi sætter os ned, jeg forkynder evangeliet. Så du tror på det, at når du træffer nogen og forkynder evangeliet, så er Gud mægtig til at bevare det og til at føre det videre? Eller inviterer du dig på nogen bibelskole? Eller noget? Ja, nu kobler vi dem på. Så. Men i dag, der var det dåb, så jeg mødte dem lørdag, forkyndte evangeliet. Så har de set noget undervisning, de har været klar, og i dag der mødtes vi og havde dåb, og de blev fyldt med Helligånden, de mødte Gud, det var helt fantastisk. Så de var
De var glade. Ja, virkelig. Det var så godt. Det var så godt. Og de har ingen kirkebaggrund. De kender ikke nogen kirker her i byen. Men Gud har kaldt på dem. Var det norske, eller var det i udlandet? Norske. Ja. Okay. En af dem har fået en syn. Han kender ikke Gud, men han oplevede for nogle uger siden, at han oplevede ligesom Jesus kom og tog ham og løftede ham op. Så han vidste, hvem Jesus var? Han havde hørt om Jesus? Han har hørt om Jesus, uden at vide, sådan de ryger has, de fester, de har ikke omvendt sig. Men i dag kom Gud, og det er fedt. Så nu vil vi arbejde sammen med dem, og nå deres venner og familie, og ligesom se mange mennesker komme til tro. Du har en disippelskole, eller du er optaget av at gøre discipler. Ja. Kan en bedstemor som mig blive med på det? Jeg er en bedstefar selv. Jeg har 4 børnebørn. Hvor mange har du? Jeg har 9. 9? Okay, jo. Nej, men men jeg er lidt ældre end det. Ja. Men det er jo for alle, det her liv. Og det er meget det, vi prøver at arbejde med og træne kristne. Det handler ikke om at være evangelist ude på gaden. Det handler om at få Jesus ind i hverdagen. Og i vores hverdag, der kan vi bære frugt. Så vi har nogen på vores træningsskole, som er 70, og vi har nogen, som er 18. Ja, 70 og... Ja, du må tage... 70 betyder 70, men det er ikke så let for mig. 70 og 18. Ja. Så hvis du er 70 år, kan du også være med. Ja. Og højere, ja. Men du er altså dansk, og jeg håber at folk forstår dansken din. Ja. Du har bodd i USA. Ja. Vi kunne snakket engelsk sammen, men da måtte vi tekste, så det var ikke så bra. Og så har du vært i Mexico, og nu bor du i Bergen. Ja. Fortell lidt om din rejse. Hvorfor den rejsen? Men nu skal jeg prøve at gøre det kort. Ja. Vi har startet en disciplebevægelse, som har spredt sig over hele verden. Vi er i 100 lande, og vi laver disciple. Og så på grund af, når der sker en masse, så er der også modstand. Ja. Og der i 2019 oplevede jeg modstand i Danmark på grund af regeringen, der begynder at komme efter os. Og så rejste vi til USA. Og det var helt klart på en kald for Gud. Og der er vi i USA nogle år, men modstanden fortsætter i USA. Og det ender med, at jeg faktisk bliver fængslet på grund af falske anklager. Og jeg var i fængsel i USA. Jeg har en bog her, 412, den er også på norsk, 412 dagen. Men fængsel, der gør Gud noget i mig. Jeg møder Gud på en ny måde, og Gud begynder at tale til mig om at begynde at arbejde sammen med kirkerne og træne kirkerne. For før der, så havde du jobbet som evangelist på gato og i enkelt, altså uden at være knyttet til nogen kirke. Ja, man siger, vi har jo startet kirker op selv, men det er meget huskirker. Vi har jo startet over 1000 kirker. Huskirker? Ja. 1000 huskirker? Ja. Det er jo imponerende. Så vi er jo over hele verden. Vi har jo kirkenetværk over store verden. Vi har en kæmpe organisation i dag. Men vi har arbejdet meget selvstændigt uden for kirken. Ja. Men så før fængslen, så begyndte Gud at tale til mig om, at det er tid til at bringe det ind i kirkerne. Men så blev jeg sat i fængsel. Men der i fængsel, jeg skriver om det i bogen, der viser Gud mig, der ændrer Gud min hjerte, når det kommer til kirken, og siger, og jeg oplever noget helbredelse, når det kommer til kirken, og nogle ting, jeg gjorde fejl, jeg skal bede om tilgivelse for. Og så kommer jeg ud af fængsel, og så havner jeg i Mexico. Og der møder jeg en gruppe præster, og der siger jeg til dem, giv mig en chance. Jeg er her for at hjælpe jer til at blive en bevægelse af disciple. Og de gav mig en chance, og der så jeg en masse frugt. Mange kirker før, de blev tredobbelt i størrelse, og de voksede, og vi så en vækkelse i Mexico. Og det var ligesom en ny begyndelse. Og det var kun på grund af fængsel, jeg kunne gøre det, jeg gjorde i Mexico. Fordi Gud har ændret mit hjerte. Og så for du var skeptisk egentlig til andre, eller såret? Ja, jeg blev såret. Såret, ja. Og så har jeg har jo oplevet det her liv. Jeg har oplevet Helligånden, jeg har ledt. Vi ser mennesker komme til tro alle vejen. Og så kan man godt blive lidt frustreret over kirken, at det går så langsomt. Fordi at kulturen bliver anderledes i kirken, end det, som du følte, du kom med.
Ja, og så ble du avvist. Ja, og Ja. så oplever jeg i fængsel en helt ny tålmodighed og ny hjerte for kirken. Ja. Og så gør vi det i Mexico, og da jeg var færdig med Mexico, så siger Gud, Bergen. Og det troede jeg ikke. Jeg troede ikke, jeg skulle til Norge. Det havde jeg ikke lyst til. men så kommer vi her, og det vi har set i Mexico, det er det, vi ønsker at se her. Og hjælpe kirken med at gøre disciple. Så det er klart at hvis det du har gjort, at du tredobler kirkene, så blir det jo mer effektivt enn om du bare bygger huskirker. Ja, jeg siger på den her måde, høsterne er moden. Ja. Markerne er hvide til høst. Men arbejden, de er i kirkerne. Så vi skal ind og hjælpe med at udruste de kristne til at nå mennesker med Så det Jesus. er din vision. Det er det. Men du må si litt mer, for det er ikke alle som hører på noe som har vært i fengsel. Nej. Nei. Ja. Og du sier at du ble urettferdig, eller du ble falskt anklaget, Ja. og havnet i fengsel på grunn av det. Og der satt du i over et år. Ja. Er det noe som kan bevise at det er sant? At det var falsk? Ja. Jamen, vi har, man kan sige, at de taler om mig i regeringen i USA. Og det står i bogen, og vi har en video på vores hjemmeside, Torben Søndergaard, hvor at i regeringen, der var der en kongresmand, som stiller sig op, og de har brugt 400 timer på min sag. Kongressen i USA har brugt 400 timer på din sag. Helt imponerende. Ja, og de siger, at jeg blev target og persecuted by the sitting administration, that is the Biden administration. Og det er oversatt at han ble tatt, og han ble fengslet, eller straffet av den sittende regjering, fordi at han var evangelisk kristen. Og her er billeder af mig i fængslen, her er der en billeder af kongresmanden, der fortæller om mig. Okay. Og så min sag er lige nu i Det Hvide Hus. Så lige nu har Trump, han har lavet en faith office. Det har det faith office, og de har mine papirer lige nu her. Okay. Så jeg regner med, at jeg får en telefonopkald snart for Donald Trump, og jeg får en pardon for de ting. Ja. Men det har været så vildt, mærkeligt. For ellers så kan du ikke komme ind igen i USA. Nej, det er men altså, han venter nu på at han skal få en frikendelse, eller hvad det heter nu igen, benådning fra Donald Trump, som utenlandsborger. Det er jo specielt, sådan at han igen kan rejse ind i USA. Men det var noget af det, min bog, den her Persecuted for Christ, It is coming, are you ready? Så for fuld på grund af Kristus. Og jeg tror også i den vestlige verden, vi er ikke vant til forfølgelse. Men forfølgelsen kommer, og det var noget af det, Gud han har kaldt mig til at hjælpe kirken med at blive forfulgt. Og det er interessant, nu har Gud kaldt mig til Norge, hvor vi har det himmelske mand, Mary Manson. Han har træffet flere gange. Det kommer herfra jo. Ja. Og jeg fortæller mig ham i min bog også, men forfølgelse kommer. Men jeg tror også på vækkelse samtidig. Du tror på vækkelse samtidig. Ja, det er jo noget, som J.D. Vance fortalte om i England, eller i München. Så snakkede jo han faktisk om, at mange er arrestert av politiet i England for å be stille i gatene foran abortklinikker eller andre ting, og de putter fengsel av det. Og det er jo forfølgelse allerede. Men det er jo en pause i Amerika da, hvis du blir benådet, og at kongressen faktisk slås imot en slik forfølgelse. Men jeg vil sige, jeg ved godt, det er meget svært for en nordmand og europæer at forstå noget af alt det her. Og for eksempel, jeg fortæller i bogen, for eksempel, da jeg rejste til USA, så fik jeg en e-mail fra nogen, der efter mig, og skriver, endelig kommer du til USA, nu kan jeg ødelægge dig, nu kan jeg få dig i fængsel, fordi jeg er venner inde i Washington. Så det hele er dokumenteret, så der var en gruppe af mennesker, som prøvede at få mig fængslet. Og da jeg kom til USA, så lavede jeg en video for en Donald Trump rally,
Og den blev set af mange, mange 100.000 mennesker. Så der var nogen, der ikke kunne lide mig. Nogle kræfter. Og så fandt de på nogle anklager, og det var så mærkeligt. Det var våbensmugling. Ja? Våbensmugling? Det var den første anklage. At du havde smuglet våben? Ja. Ja. Og det er jo strengt straffer i USA. Ja, og jeg er en dansker. Jeg kender jo ikke noget til våbensmugling. Så senere, så sagde de, at det var human trafficking. Og det var sådan ligesom, jeg blev undersøgt for alle mulige forskellige ting. Jeg blev aldrig anklaget for noget. Jeg var aldrig foran en dommer. Det var bare en masse anklager, og så satte de mig op som en national sikkerhedstrussel. Så jeg blev fængslet uden at få mulighed for at komme ud på en bånd. Og min sag blev en stor sag i USA. Det har været på tv flere steder, og nu er jeg så i Europa igen for at fortælle min historie. Fantastisk, fantastisk. Ja. Men jeg vil lige sige, at jeg oplevede vækkelse i fængsel. Hæ? Det var vækkelse? Jeg oplevede vækkelse. Okay. Så du brukte anledningen til at forkynde evangeliet der også. Der har jo folk gjort før dig, for eksempel Paulus. Ja. Men jeg siger, den første tid var depression. Det var virkelig hårdt. Jeg forstod ikke, hvorfor det var så hårdt. Først var du deprimeret, altså. Det var jeg. Ja. Men så havde jeg en tid af bøn og faste. Ja. Og så kom Guds ånd. Så begyndte fangevogterne at få drømme for Gud og vende om, og en efter en. Og ud af 25 havde jeg 22, som kom til min bibelstudie hver dag. Det var næsten alle sammen. 25, 22. 22. Ja, vend om. 22. Ja. 22 blev frelst i fængslet, og du havde bibelstudiegruppe hver dag. 3 gange om dagen. I fængslet? I fængsel. Jamen, der skete så meget. Ja, altså fængsel kan brukes til så mye. Ja. Det er ikke den første som har fortalt meg om vekkelse når de selv har vært satt i fengsel, men dette var jo underlig også i USA, der det er tøft i fengsel. Hvad er din vision nu? Jamen, i fængslen, jeg har jo arbejdet med discipleskab i mange år, og vi har set Gud gøre fantastiske ting over hele verden. Men i fængslen gav Gud mig en vision for at arbejde med kirkerne, og bringe det ind til kirkerne. Og det er min vision nu. Så her i Bergen, hvor vi er, der har vi fået kontakt med en masse forskellige kirker, hvor vi begynder at træne dem. Så om mandagen, der træner jeg Jesus-fællesskabet. Om onsdagen træner jeg kristen fællesskab. Ja. Om torsdagen skal vi måske træne i en anden indflugtskirke. Så hver dag har vi træning næsten i forskellige kirker. Så det er rigtig spændende, hvad der sker. Ja. Så det er en ny tid for os, en ny sæson, hvor vi ønsker at bringe discipleskab ind i kirkerne. Ja, hvor mange kirker er du nu i samarbejde med? 5 nu. 5, ja. Og jeg har været her 3 uger, så det var godt. Ja. Så det vokser. Men har du kapacitet til flere? Ja, vi har et stort team jo, det er ikke kun mig. Hvor kommer teamet fra? Jamen, rundt for hele verden. Vi er ude på noget, som her Guldbotten, kristen fællesskaben. De har en stage, så der har vi en træningsskole. En Lukas 10-skole her. Så vi er 50. Ja. 50, det vet ikke. Nå, det er 50. 50. Vi er 50 mennesker derude. Ja, 50, ja. Det er 60 minus 10. Det er 50. Så vi har en stor team. Ja. Så det er for 12 forskellige lande. Ja. Vi har USA, Sydamerika, Frankrig, Italien, England, Skotland, Norge, Tyskland, Danmark. Ja, så mange forskellige lande. Og så heter det Lukas 10. Jeg hørte om det, for jeg skrev om det, og derfor vil jeg bare si, altså, hvis du ikke har Norge i dag, så må du kjøpe Norge i dag, og minst de 6 vekene som han skal være her i Bergen nå. Og selvfølgelig mye mer. Og vi har skrevet i denne avisen om Torben. Og hvis du vil følge med, så må du holde Norge i dag, så ring 55 92 29 00. 55 92 29 00, og så blir du abonnent på avisen. Og hvis du bare er på nett, så går du inn på idag.no, veldig enkelt. Norge i dag, sant? Idag.no, og så blir du
abonnent på nettet, vet du hva? Det koster nesten ingenting, og du blir glad hver dag du leser. Ja. Så, og også om Torben, da, og det som skjer her i Bergen. Jeg leste Lukas 10, og mer radikal enn der kan dere jo ikke bli. Gjør dere det samme som står i Lukas 10? Ja. Ja, det er oppskriften. Ja, det er det. Vi en skridt ad gangen, så Lukas 10, han sender dem ud for at finde en fredens person. Ja. Når du finder den her person, så går du ind i huset, så forkynder du evangeliet, så helbreder du syge, og så ser du hele hus komme til tro. Og det er jo det, vi så i Bibelen med Lydia og hendes hus, fangevogteren og hans hus, Cornelius og hans hus, hvor man ser hele hjem komme til tro. Og det ser vi også her. Etter barnebarnet mitt er døpt Lydia, netop på grund af den historien. Ja, men det er jo en fantastisk historie. Ja. Så det er det, vi træner for lige. Vi træner for lige at ligesom lytte til Helligånden. Vi træner for lige at forkynde evangeliet. Vi træner for lige at helbrede de syge, i at drive dæmoner ud. Og så sender vi dem ud for at opleve det. Og så gør de det. Du fortalte netop at nogle bergensere var blevet kristne allerede. Ja. Er nogen blevet helbredet også? Ja. Vi masse i Espresso House her for 2 dage siden, der var der en ung mand, som havde problemer med sin knæ. Ja. Og han har haft problemer mange år, og jeg havde en ven med, som ikke havde bedt for nogen før. Og så sagde han, nu beder du. Så det var første gang, han gjorde det, og han lægger hænder på ham der, og med det samme, så var han helbredt. Så var han helbredt. Ja, og min ven, der ligesom, det er første gang, han gjorde det. Ja. Så det er det, vi træner kristen i at træde ud og leve det her liv. Vi er rike, men en sliter med ensomhed i Norge, depression, selvmord og til og med barn som begår kriminalitet. Er det evangeliet som er redningen for samfunnet også, ikke bare for den enkelte? Ja, jeg vil sige, at evangeliet er løsningen på det hele. Ja. Og jeg tror især i den her tid, vi lever i, nu har jeg været væk fra Europa i 7 år. Og der har været covid, der har været krig i Ukraine, og jeg har været væk, men jeg kan se, at det har ændret folk. Folk, de søger noget mere nu. Så det åbner i Europa nu, end det var? Helt anderledes. Det er så anderledes. Det er jo ikke den eneste, som siger det. Det er jo veldig mange av disse som går ut, som faktisk fortæller, at nu er folk åbne. Ja, men helt anderledes. Før da jeg var i Europa, så skulle jeg måske stoppe 20 mennesker for at finde en, der var åben. Nu finder jeg 5 ud af 20. Så det er helt anderledes. Helt anderledes. Ja, det er det. Det er så meget nemmere nu. Fantastisk. Ja. Støtter pastorer og menigheter, er de åbne for at ta imot den innhøstningen? For menigheten må jo også være klar til at ta imot folk som kommer fra andre kulturer, kanskje andre religioner til og med, og har fundet Jesus, og så skal de bli inkluderet. Jeg tror, i flere år var jeg frustreret, som jeg sagde, over kirken, hvorfor de ikke... Jeg har jo altid set mennesker komme til tro. Jeg har jo døbt selv 3-4.000 mennesker, og vi har set 100.000 vis af mennesker komme til tro. Men for mange år siden var jeg ligesom frustreret over kirken, men jeg fandt ud af, at de har bare brug for lidt undervisning. De har brug for træning. Ja. Fordi det er ikke det, at mennesker ikke vil, men de ved ikke, hvordan. Og det er det, vi gør nu. Jeg tror, at folks hjerte er rette, hvor de tænker, jamen, jeg vil gerne tage imod, jeg vil gerne hjælpe, men de ved ikke, hvordan de gør det. Og så er de lidt bange for det. Og hvis vi kan hjælpe folk til, jamen det her, det er sådan, du gør, og du skal ikke være bange for det, og der er kraft i evangeliet til at forvandle mennesker, jamen så tror jeg på, at mange de vil tage fat i det. Er vi i det sidste tider? Helt sikkert. Helt sikkert. Jamen det er vi. Det synes jeg, det hver eneste dag, du ser nyheder, så er det som om, at tingene er ved at blive forberedt. Ja. Og med det nye AI, eller nye AI og alt, hvad der sker, tingene går så stærkt. Ja. Men jeg vil så sige i sidste tider, det er jo godt for os, jo. Ja. Vi ser jo frem til, hvor Herre Jesus genkomst. Vi ser jo frem til en ny himmel og ny jord. Vi ser jo frem til en tid, hvor man ikke bliver fængslet. Hvor man kan holde fast i sin tro.
Så jeg vil sige, at vi lever i sidste tider, men vi skal have fokus ret. Ikke på de dårlige ting, der sker, men vi skal have fokus på de gode ting, Gud vil gøre. Og så skal man løfte sine øjne og se at tiden stunder til, Ja. og på tegnene som kommer. Ja, Ja. Tak for at du kom her i studio. ja, tak for det.